Slavesejlads var en iskold og risikabel affære. På en god tur døde måske kun hver femte af slaverne, men tit gik det meget værre. Hvis der udbrød sygdom ombord, var det måske kun hver femte slave, der overlevede. Det var godt at have mange slaver ombord, fordi jo flere slaver man havde, jo flere ville der være i live, når man nåede frem. Hvis slaverne prøvede at flygte, blev de udsat for de mest voldsomme straffe. De blev for eksempel Brændt på et bål, levende. Nogle blev også bundet til en galge, hvor de skulle stå, indtil de døde af sult. Ting tang, walla walla bang bang. Ting tang, walla walla bang bang.